God dag alle sammen. 6. tech på det at komme til at finde fejl. Det her det er 3. placeringsupdate, og det er slutningen af 2. Placeringsupdaten blev filmet den 15. december. Yeah, let's get started. Yes, kort og tynd som altid. I den her uge var jeg over Sonja, og det betyder, at jeg sætter mig en lille smule anderledes. Det synes jeg selv er det bedste setup, jeg kunne få det her. Godt nok er lyset ikke lige på, ligesom når jeg er hjemme. Og det betyder også, at når lyset rammer lidt ind fra siden, hjælper det mig nogle gange til at se en lille smule mere lige ud, end jeg faktisk ville være. Og det hjælper også i forhold til, at man kan se en illusion om, at musklerne sådan, ja, selv er større ud og popper lidt mere. Men det her er det bedste setup, jeg kan få, og det er det, vi går med. Også lige en note til mig selv. Det her er godt nok et lidt posering, Oliver. Den skal jeg lige have arbejdet lidt på. Den ene skulder er højere, den anden er lidt mere frem, og der bliver ikke rigtig fokuseret meget på den posering, så den skal vi nok have arbejdet rigtig, rigtig meget på. Det er bare sådan lidt irriterende, når man ikke rigtig kan se sig selv bagfra, så det lød mærkeligt. Men yes, den ene side på scenen, jeg kommer også til at stille kameraet lidt. Jeg kommer ikke til at stille kameraet, det er bare mig selv, der ikke lige fik drejet ordentligt. Men nogle poseringer kommer til at vise lidt mere bagsiden, end selve poseringer faktisk gerne vil vise. Så. Men ellers synes jeg faktisk, det går rigtig, rigtig godt. Jeg er ikke super træt, jeg er ikke super træt psykisk, og jeg er heller ikke super træt fysisk. Der er stadig masser af energi til hårde træninger, og så synes jeg samtidig, at jeg får spist en masse mad. Så det synes jeg er rigtig fedt, og det går lige nu rigtig, rigtig godt. Så jeg bliver også stærkere lige nu, hvilket jeg synes er rigtig dejligt. Jeg har tabt mig, som I så, 800 gram fra sidste weigh-in. Ikke fordi jeg synes, det er super vigtigt. Det jeg plejer at gøre, det er, at jeg tager gennemsnitsvægten fra ugen, og så kigger jeg på gennemsnitsvægten fra sidste uge, og så ser jeg, hvor meget jeg har tabt i forhold til dem. Det er lidt nemmere at kigge tilbage på, hvor en fast, man kan sige, sænkning af vægten i forhold til for eksempel i første uge, hvor jeg tabte de der 2 kilo, og så anden uge taber jeg 800 gram. Så måske, Oliver, du har tabt dig for meget. Mit mål er at tabe cirka 500-600 gram. Så begge uger har jeg tabt mig for meget, men når jeg kigger tilbage på gennemsnittet, passer det faktisk meget godt med, at jeg cirka taber de der 500-600-700 gram. Her i starten er det lidt smule mere, men nok bare ind i det vil jeg gerne holde de der 500-600 gram i gennemsnit. Så yes. Andet jeg skal snakke om, det vil jeg ikke, vil have snakket lidt smule om poseringerne. Jeg synes faktisk, det går rigtig, rigtig godt med man kan sige, fedtprocenten at blive sænket. Jeg har lige fået 2 veins på mit højre ben. Og jeg kan godt mærke, at jeg er en lille smule mere op og køre over det, end I er, men jeg har aldrig haft det før. Heller ikke tilbage der, hvor jeg lavede en længere cut til photoshootet eller cuttet med Guzman. Så det er sgu dejligt at se, når der kommer nogle ændringer, man aldrig nogensinde har set før. Så side traps up synes jeg faktisk, også som sagt i sidste uge, bliver rigtig, rigtig god. Jeg synes, min triceps, hvordan min skulder går op og runder, og det hele kører, synes jeg faktisk, at jeg er klart en af mine yndlingsposes at ramme. Så yes, most muscular, jeg har stadig ikke fundet ud af, hvilken en jeg har at vælge nu, for nu synes jeg faktisk, at den første ser bedre ud end den anden. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg rammer den bedre den her uge, end jeg har gjort i de sidste uger, eller det er, fordi min fedtprocent er rundt en lille smule længere ned. Men når vi kommer et par uger ind, så skal jeg nok lige have fundet ud af, hvilken en. I må meget gerne stadig skrive, hvilken en I synes ser bedst ud fra uge til uge. Så jeg kan få en idé om, hvad folk synes ser bedst ud. Så også nu fik jeg endelig taget benet tilbage ud til siden i forhold til den kommentar, jeg fik af Sonny. Jeg kan ikke lige huske navnet på den YouTube-kanal, men jeg kan ikke navn, for vi er venner på Facebook. Det ved jeg ikke, om man vidste, men det er vi. For jeg fulgte med i din progression sidste år, da du stillede op. Men jeg er ikke super god til det endnu. Min balance er ikke lige så god. Så der bliver arbejdet på det. Men jeg synes faktisk, at poseringen bliver bedre, når jeg gør det. Så det er jo altid noget godt, kan man sige så. Backlash blev lidt irriterende, jeg fik stillet mig lidt skævt i forhold til kameraet, derfor synes jeg ramte på sådan rigtig godt. Og forstod det som altid af med abs and thighs. Jeg har stadig ikke noget mavemuskler, men jeg glæder mig til, at det kommer lidt længere ned, så bulerne, eller man kan sige hullerne, eller dybden i dem bliver en smule bedre. Men så håber jeg egentlig bare, vi ses i næste uge. Mange tak, fordi I gad med. Girlie bent it over for baby, she sellin' I'ma stay banana split. I roller split my garbage, you touch my shit, you better split your money. You looking counterfeit, oh wait, that makes you hypocrite. I chop my fit, I chop my wrist, I'm with the shit, I'm coasting, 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 coasting.